end at være alle mulige andre. Det er da super fedt, altså. Jeg vil gerne have været håndværker. Men jeg ville ikke have blevet en særlig god håndværker, tror jeg desværre. Nej, det kan jeg se. Der findes sådan en rigtig god creme, der hedder Nilsson. Jeg får en pisseregne til det der urtehalløj, der ligger der. Til brændsår? Ja, det er skide godt. Det kunne godt være, jeg skulle prøve at... Ja, godt den 50'er. Jeg har det med at falde sammen. Det, man sidder sådan her, det er også stolen, det er stolen, der gør det. Simpelthen, det er stolens design. Jeg sidder der også sådan her. Det er en, det, den er fra Bent A. Ja. Så er det derfor. Og jeg skal lige se, han er også med i den nye bog, faktisk. Ja, det. En lille smule. Det er meget kort. Der står bare noget derovre. Derovre. Der står bare noget om, han er en gammel krammer, og det er jo ikke løgn. Men det kan også være fint. Det kan være fint, ja. Okay. Velkommen til Fannys Corner. I dag er vi så heldige at have besøg af den flyvende poet, Claus Ankersen. Yes. Og grunden til, at vi siger, at han er en flyvende poet, det er jo, fordi du suser jo verden rundt. Det har jeg i hvert fald været så heldig at få lov til at gøre lidt i her de sidste par år. Sidste vinter var jeg jo så heldig at få et residency til Indien. En skriveophold fik jeg. Og det var i Sydindien, ikke? Det var i Sydindien i Tamil Nadu, syd for Madras, som hedder Chennai nu. Og, alt ting er forandret nok. Sådan er det jo, de har givet tingene nye navn, men, man kan vist stadig godt kalde det Madras, tror jeg. Ja, det tror jeg. Så der sad jeg i en lille tropisk have, langt ude på landet, og skrev sammen med et par håndfulde andre kolleger, forfatterkolleger fra rundt omkring i verden. Og hvordan kommer man egentlig i betragtning til sådan noget? Altså, er det noget, man søger? Det er noget, det var noget, jeg søgte, og så var det noget. Og ironisk nok havde jeg faktisk søgt et ophold i New York, for jeg altid har haft en gammel drøm om, at jeg godt vil bo på et hotel eller et eller andet, i en lejlighed i New York og skrive en roman. Ja. Det har jeg altid godt. Det har jeg altid, så ligesom du ved at være taxichauffør eller kok, ikke? Så har jeg altid drømt om det. Men det fik jeg ikke. Jeg tror, jeg søgte for sent, det kan jeg ikke huske. Men i hvert fald så blev jeg så tilbudt det der ophold i Indien i stedet for. Virkelig kom bag på mig, fordi jeg var på Manhattan, da jeg fik det at vide, og det var meget surrealistisk. Du skal jo se ind. Jeg sagde naturligvis, ja tak, ikke? Men det var jo... og det var noget helt andet. Så jeg ankom faktisk sidste vinter, uden at have lavet noget research på det, uden nogen mental forberedelse. Jeg havde ingen forventninger til det heller ikke. Du havde heller ikke aldrig været der før. Aldrig været der før. Så it's a mind-blowing place. Lige præcis. Og det var jo netop det, som det lige præcis var. Ja. Mindblowing. Og det sjove ved Indien er, når man først bliver bidt af det, så er det altså rigtig svært ikke at blive ved med at rejse tilbage igen. Det tror jeg, altså som jeg sagde til mine indiske venner, da jeg skulle, jeg er jo inder nu. Nu er jeg jo indisk selv. og jeg kom hjem, og jeg begyndte at lave indisk mad, du ved, derhjemme og her på Vesterbro, og jeg er meget sådan blevet, og jeg er måske stadig lidt indisk på den måde. I hvert fald, så nu når vi taler det der med mindblowing experiences, og Indien ligesom har en eller anden form for energi i sig, som gør et stort indtryk på folk, der kommer dertil. Der havde jeg faktisk nogle syner, så den sidste vinter, inden jeg skulle rejse, som var sådan lidt ubehageligt, fordi jeg i de syner, der kom jeg ikke tilbage fra Indien. Ja. Og det var jeg sådan lidt paranoid over, var sådan lidt, hold nu op Claus, lad nu være med at få sådan nogle dumme tvangstegn. Men faktisk kan man på en vis måde sige, at jeg ikke kom tilbage. Fordi i hvert fald ikke som den samme. Ja, fordi på en måde så skete der et eller andet. Ja. Og tit så betyder død jo symbol, når man drømmer det, betyder det forandring, kan man sige. Ikke? Som det jo virkelig måske også er, i stedet for at det bare bliver sort, eller man falder ned i det sort hul. Så på den måde så skete der faktisk noget dernede. Altså i hvert fald så kan jeg huske, lige da jeg ankom, om natten. Flyet kommer altid om natten til Madras. Jeg ved ikke hvorfor. Midt om natten. Og man kan slet ikke se, hvordan det er. Enormt besværligt, ikke? Ja. Men der følte jeg mig, jeg havde været lidt ængstelig, som jeg altid, når jeg skal rejse lidt. Hvor skal du hen? Hvad er det nu? Sådan lidt hjemmeføl. Sådan har jeg ikke. Det tror du? Ja, ja. Man glæder sig til at komme afsted. Og så lige dagen før man skal afsted, så er det sådan, det er egentlig meget hyggeligt her i Danmark. Jeg synes, det er hyggeligt nu med sneen i hvert fald, men nu har jeg jo så også kun 14 dage ind til næste gang, jeg skal ned. Men nu har vi så lige sprunget et år over. Ja, det har vi, fordi der var du i 3 måneder. Der var jeg i 3 måneder, jo. Og så kom du hjem, og der var det vel stadigvæk vinter herhjemme. Ja, så var det lidt vinter. Så var det lidt vinter. Men så var du sådan rimelig hurtigt afsted igen. Ikke? Jamen, så var jeg afsted igen, kan man sige, i starten af efteråret, hvor jeg var i Istanbul og deltog i en forfatterkongres, som hedder Valtik. W, som var den anden af slagsen, og der deltog jeg sammen med kolleger fra en 30-40 lande, halvanden, 200 stykker.
Og det var rigtig fint, og ja. Jeg havde det, så skulle jeg vise min film. Og, det var jo det, der var det bedste, vil jeg ja. Sige. De der akademiske ja. Litterære programmer, det var jo fint nok, og ja. Meget interessant. Men det er jo, det med at møde de andre, ikke? Det er jo mødet. Lige præcis. Mm. Det er jo mødet, der batter, og det som er interessant. Også fordi, at altså, være forfatter, og især når man skriver poesi måske i særlig grad, er jo sådan en ret ensom gerning i virkeligheden. Ikke? Altså, du sidder jo ikke... Jeg ved godt, der er noget, der hedder forfatterskolen, hvor man kan lære det. Altså, personligt, man kan lære tror, man kan lære. Men altså, man sidder jo for sig selv, ikke? Og selvom man udveksler med andre, så er det jo sådan en ensom proces, skriveproces. Der er i hvert fald meget alene tid. Jeg tror nemlig godt, man kan godt skille de to ting, og sige, jamen, ja, det er rigtigt. Det er meget ensomt. Eller man er meget alene. Mm-hmm. Men man kan godt være alene, uden at være ensom. Ja. Og man er i hvert fald meget alene i det her i den her gebet. Mm. Dels i selve når man sidder i selve skrivefasen, kan man sige, den del af kreationen, men der er også den del af kreationen, hvor man går rundt og er i verden. Og det er nok det er den største i virkeligheden skabelsesproces i virkeligheden foregår, tror jeg. Mm. Altså hvad er det man suger til sig? Ja. Ja. Der går man jo også, der er man jo også, der er nogen der siger at mennesker er altid alene, ikke? Ja. Og det er vi jo i og for sig også. Man siger den alenhed dykker man ligesom ned i på en måde, når man laver det her. Man dykker ligesom, man tager ligesom hovedspringen ind i sig selv på et eller andet plan for at kunne komme ud over sig selv. Ja. Det lyder måske paradoksalt. Nej, men... jeg kan godt forstå, hvad du mener. Men derfor har man jo også behov for at ligesom udveksle synspunkter og tanker og bare møde andre mennesker, præcis, som beskæftiger sig med det samme. Der kan man så sige, der har det den her sådan performance-poetiske genre, som jeg jo har dyrket ganske meget. Den har også den fordel, at der kan man så oscillere over i den meget ekstroverte værensform, den meget udadvendte værensform, den meget sociale et eller andet sted værensform, hvor man... Det er jo også en del af det, ikke? Ja, jo, det er det jo. Der er nogen, der står og læser deres digte op sådan her, så er der jo sådan nogle... Så er der også nogle andre, nogle kanonkonger. Som er gode til at fyre den af, ikke? Og det er jo også en del af billedet. Det er det nemlig, men altså Indien, det var skældsættende på mange måder. Jeg var meget ydmyg over at møde dem og over at møde den... Jamen, fuldkommen uforudsete dannelsesgrad, som middelklassen i Indien jo har. Og der snakker vi altså en halv milliard mennesker plus, som er, jamen de er det, man ville kalde klassisk dannet i gamle dage. Dem har vi ikke nogen tilbage af. Jeg ved ikke hvem, måske er der fem, ikke? Men de er både velbevandret i deres egen kultur, deres egen religion og filosofi, og så ved de også en masse af vores andre. Yeah. Det er der, hvor man bliver så duperet, at det er jo lige fra... ret små. Og vi ved ingenting om dem. Nej, ikke så meget. Stort set. Et sjovt lille anekdote. Ja. Jeg var dernede omkring Nyborg. Nytår. Ikke Nyborg. Jamen, det er fordi, jeg skal til Nyborg. Jeg skal til Nyborg her i eftermiddagen. Så okay, det er derfor. Men der skulle der være det, der hedder Blue Moon. Og det er, når der er to fuldmåner i en kalendermåned. Ja. Og det skulle der være sidste nytårsaften. Der var der fuldmåne nytårsaften. Og det skypede jeg jo hjem til min familie og venner hjem der. Og hvad svarer folk? Er der også fuldmåne i Indien? De troede godt, det var det. Det skulle være rigtigt. Det skulle være rigtigt. Og det fortalte jeg inderne, og det kunne de ikke. Så det, men det er et meget godt eksempel på, hvordan ting ligesom hænger sammen. Ja. Men inder er generelt altså meget velorienteret om mange ting. Ikke? Og ikke kun som sagt deres eget samfund, men også om andres. I hvert fald en voksende del af befolkningen. Ja. De har selvfølgelig, ligesom vi har, og alle andre samfund har, mange problemer også med af alle mulige art, kan man sige. Ikke? Der er kastesamfundet, der er alle mulige ting, som sådan nogle slakker, som de stadigvæk slås med. Udfordringer, vil man sige, hvis man er politiker. Ikke? Men altså, nu om stunden har de jo en middelklasse. Det havde de ikke i gamle dage. Da jeg var der første gang, der var der ikke nogen middelklasse. Der var meget rige mennesker og meget, meget, meget fattige mennesker. Og det, der slog mig, der var der sidst for 7 år siden, så the rise of the middle class. Mm-hmm. Og det har jo fungeret som et vældig stabiliserende element. Mm-hmm. Og en stor del af den her store fremgang, de har i dag. Men det har også nogle indflydelser på, hvordan folk tænker, ikke? Og de er sådan lidt, du ved, tørklæderne heroppe for damerne, og lidt småborgerlige nogle gange, synes jeg. Der er i hvert fald mange skæg forskel. Ja. Men de er meget veluddannede. Og det giver jo netop det her, at man føler, hold da op,
Det er sgu da nogle dannede mennesker. Ja, og det synes jeg, der synes jeg godt, man kan være lidt ydmyg, specielt fordi jeg tror, at vi går rundt her, og nu siger jeg vi, fordi jeg tilhører selv den masse, kan man sige, som et eller andet sted har en eller anden pseudomytologisk vrangforestilling om, at vi er, at det er altså her, det snærer, ikke? Ja, og vi er så fremme på alle mulige områder. Og det er vi selvfølgelig også på rigtig mange områder, men samtidig så sker der altså rigtig meget, om man siger. Det ved jeg, vi er. Jamen, det er jo hele den dynamik, der ligger derude, som jo, hvor vi, det kan vi slet ikke være med til og på. Og det skal vi måske heller ikke, kan man sige, fordi vi er jo et andet sted, hvor vi har været i modernismen, vi har været i det postmoderne, efterindustrialiserede, eftervelfærdsrum, har vi været så længe i, så vi faktisk i virkeligheden er kommet ud, hvis man skal være lidt fræk, et sted, hvor det vi i virkeligheden helst vil, det er at sidde og dingle med benene over en solbeskinnet kaj, sippe et glas køle, receptionsvidvin, og så kan vi snakke om essentielle trivialiteter, ikke? Og andet godt for alt. Ja. Men det kan vi jo ikke tillade os, for så vi jo rent over endnu de andre. Det er jo det. Ja, forudset, at vi skal holde fast på det der gammeldags industrielle billede af samfundet som den her mølle, der bliver drevet af uendelig industriel vækst, og hvis ikke den fortsætter, så hører alt op. Ja. Men der tror jeg nok, vi bliver nødt til at få nogle andre forestillinger ind i hovedet. Det er jo det. Og der er inderne jo meget gode til at skubbe til vores forestillingsevne. Men du har også været, du var i Tyrkiet til den her store kongres, ikke? Ja. Og hvor, så var der også noget, du var i Polen? Ja, så har jeg været i Warszawa og deltaget i en Spoken Word Festival dernede. Ja. Og det var rigtig sjovt, dels fordi Warszawa jo er en fantastisk by. Og det var rigtig dejligt at genopleve den efter mange år. Der havde du været før, men for mange, mange år siden. Ja. Det var rigtig fint. Så var det fint, at jeg fik min. Det var det danske kulturinstitut i Warszawa, der havde faciliteret det der deltagelse. Ja. Og der blev i den forbindelse oversat af en institutlederen, som er en rigtig sød dame, og en meget prisbelønnet, stor prisbelønnet H.C. Andersen oversætter. Og nu også Ankersen oversætter. Andersen og Ankersen. Ja, og det var jo en stor ære. Og det var en stor ære. Det var sjovt at se sit crap på polsk. Ja, så du slet ikke kunne forstå det selv. Nej, det var skidt. Det kunne jeg godt lide. Det var en super oplevelse. Og så har jeg så, efter når Shava kommer hjem på ur, og så har jeg så været på, jeg var med i en amerikansk antologi her i... Ja, du har været på Vestland. Efter, og, ja, og så var jeg på turné med den, og dem, de andre digter af den bog... I Berkeley, og på den amerikanske nordvestkyst, Berkeley, San Francisco, Portland, Oregon, Eugene, Oregon, og så Seattle, helt oppe i Washington, lige ved Canada, og så slutten af i New York, og så tilbage. Ja, der er stor forskel på den del af det, ikke? Oregon og Californien, og helt oppe ved grænsen, og så New York, ikke? Jeg synes meget, selvfølgelig er også ligheder, men jeg synes, den der amerikanske nordvestkyst er jo nok, et af, hvis ikke det store centrum for amerikansk modkultur. Ja, og for meget, og for al den kan man sige uafladelige kreative blomstring, som kommer ud af presset fra det her store corporate monster, ikke, som man kan sige, som jo er en stor del af den grundlæggende energi, der får USA til at fungere, er jo den der dansen om den gyldne kalv, kan man sige, ikke? Eller det er den der store corporate kultur, ikke? Som jo vakler i øjeblikket. Ja, men som også har afstedkommet et lige så hårdt modtryk, kan man sige, hele tiden, ikke? Hvor der er jo et, hvis man siger, at mange af de der alternative, folk, der dyrker alternative livsformer, livsmåder, forsker i, hvordan kan vi gøre det anderledes, hvordan kan vi hele tiden øge vores forståelse af, hvordan man bygger verdener, og hvordan man bygger verden op, så er de endnu mere syrede, når man tager nordpå. Ikke? Ja. Altså, det er dem, der er for alternativ til Californien. De tager op af simpelthen. De er helt ude på de tager nordpå til Portland, Oregon, hvor det er der, du finder heksene og potfarmene og alle dem, som ikke vil være med til at gøre det længere på den gammeldags måde, kan man sige. Og det er jo vanvittigt stimulerende at gå rundt blandt sådan nogle folk, og så møde dem. Er det sådan et hippieøst efterladen, eller en ny generation af unge mennesker med de samme, eller ikke de samme, men nogle tilsvarende forestillinger om, at man selv skal stå til? Måske lidt. Altså, der en sjov ting var, jeg har aldrig set så mange i Seattle. Fremlede det jo med
med unge, hvide hjemløse, ja, som var godt fodret, kunne man se. Ja. De havde ikke lige nogen noget. Det var middelklasse unger, som okay, i starten af 20'erne, du ved, pæne og lækre og ikke? Sunde, som lå i om natten og under deres tæpper med papskiltene, ikke? I den der, uafladelige stank af medicinsk marihuana, som jo er lovligt på Nordvestkysten, ikke? Ja. Så stank jo af skunk over alt det. Også deroppe, ja, ikke? Så, jeg troede kun, det var Californien. Nej, det troede jeg også, men det er åbenbart også Oregon og Washington. Men det er, hvis man er syg, ikke? Man har en eller anden form for sygdom, jo, så kan man få lov til for medicinsk marihuana. Så det er de alle sammen. Det var dog vældig bekvemt. Jamen, jeg kan sige, og det var det, jeg undrede mig meget i San Francisco. Jeg har aldrig set så mange fantastisk lækre sportsvogne. Røde, gule, blå Ferrari, Lamborghini, Porsche. Men alle sammen med handicapskilt. De var alle sammen syge, så de skulle ind og have det. Var der plads til en kørestol? Deres ryge. Nej, der var sgu ikke plads til kørestolen. Det var jo bare mentalt handicap. Ja, ja. Jeg var okay. Lige måske. Ej, det var sjovt. Sjovt. Ja, der er meget stor forskel på dele af USA, tror jeg. Andre steder i USA vil du sikkert mere eller mindre ryge ind og ruske trammer på det samme. Jamen, der er faktisk et problem, for det er stadigvæk vist forbudt i henhold til federal lovgivning. Ja. Men så lokalt, ja, så der er sådan en masse ting. Og... Ja, det er der, hvor USA er så underligt, ikke? Altså, der har de deres føderale, og så har de alt det andet, de selv finder ud af. Det er nemlig meget paradoxalt på den måde. Og, Men så endte du i New York, ikke? Så endte jeg i New York og optrådte sig der. Og inden jeg rejste hjem. Og det var jo alt for kort, fordi når jeg har været en del i New York, og det kunne kun blive til en weekend. Og det var jo så, men det var så til gengæld Halloween weekend, hvor de store optog går gennem West Village af tusindvis, 10.000 af mennesker, og de er altså klædt ud. De gør noget ud af det. Det var helt fantastisk at gå i forvejen af Manhattan eller New York, sådan et sted, hvor havde der været trekantede mennesker, eller mennesker med 8 hjul, så havde de også været der helt anonymt, ligesom os andre. Og så se det lige cranket op på syre, på den Halloween-måde, hvor det altså er vampyrer, vareulve, hekse, tallerkenmænd fra rummet, der går rundt oven i den der kakofoni af menneskelighed, så bliver det endnu mere fantastisk. Ikke? Ja, så den fik du lige lov at få med. Jamen, jeg tjekkede ind i søndag aften den 31. på selve Halloween, der fløj jeg ud af New York og fløj til Danmark, og jeg tjekkede ind hos en kok. I lufthavnen. Ja, en kok. Med kokkehue og det hele. Nå. Ude i JFK. Og ved siden af ham, siden af ham sad en heks, og ved siden af hende sad sådan en fra Luigi fra Mario-spillet, tror jeg faktisk. Ja, ja, ja. Så, du ved, ikke? Så det var gennemført syretrip hele vejen igen. Ja, det var helt fantastisk. Men så kom du hjem. Så kom jeg hjem. Hvornår fik du så at vide, at du skulle til Indien? Jamen, det har jeg sådan set vidst længe, fordi det der skete sidste vinter var, at jeg kom for skade. Det var faktisk ikke med vilje. Det var som led i en debat om ytringsfrihed på et journalistcollege i Madras, hvor jeg kom for skade. Lige pludselig, mens vi sad der og snakkede, så rejser der sig en ung fyr op nede bagved, og så siger han, jeg ved godt, hvem du er. Jeg ved godt, hvad du laver, herr Ankersen. Og så var mund og næse ved at det hele faldt ned på skriveren, lad mig lige sige. Kan du ikke lave den monolog med I'm a Scandinavian? Den havde jeg ikke taget med. Det kan jeg desværre ikke, men jeg har taget et andet papir med. Det havde jeg rent brug til fælde. Tænk gange, men altså verdensberømte. Ja, men det var jo jeg var fuldstændig paf. Det var det vildeste trip. Ja. Så måtte jeg læse den monolog, som også er den, der blev trykt i den der amerikanske antologi, som handler om, inspireret af Nørrebro, som handler om, at nogle gange kan man godt drømme om en 9mm med lyddæmper, så man kan lige clean lidt ud til den. Og den læste jeg så for dem. Den er sikkert været populær. Jamen, og den flippede de ret ud over i Indien, fordi de aldrig hørt spoken word før. Nej. Og derfor så er jeg blevet inviteret tilbage for at optræde i New Delhi på en stor kunstfestival, der hedder Delhi International Arts Festival. Og så bagefter i Madras, hvor jeg skal læse på en litteraturfestival, der hedder Poetry with Prakriti. With what? Prakriti. Prakriti. Ja. Ja, det er så den fond, som laver festivalen, kan man sige, hver år. Jeg tænkte, det var da ikke et ord, jeg har stødt på. Nej, det er et indisk, ikke? Indian word. Så er du afsted igen her. Så nu er jeg afsted igen, Men mens alt det her stod på, så har du også haft tid til nærmest at skrive en roman. Ja, altså det kunne man sådan set godt have kaldt. Altså, jeg ved ikke, hvad du ikke kalder den. Nej, det nu har jeg så nu har så ja, nu har jeg så kaldt den en gadepoesi, men det er rigtigt. Jeg kommer ud nu her med en sag, der hedder Træet og Springvandet, som foregår på Vesterbro, som foregår på Enghaveplads og som foregår på værtshuse og op ad Istegade, som foregår også lidt i Enghaveparken. Så nu er vi tilbage. Så nu er vi tilbage. Ja. Nå, det var da fantastisk.
Jamen altså, det... Men der var en, det er meget sjovt, fordi der var en, altså i romanen, kan man sige, eller gadepoesien her, så selvom fortælleren opholder sig på det samme sted, kan man sige, ja, så rejser verden ligesom forbi. Og det er jo det, man kan nemlig rejse på flere måder. Man kan rejse ved selv at bevæge sig i rummet, eller man kan rejse ved at være stille i rummet, eller andre bevæge sig forbi ind i rummet. Og det er rent faktisk den samme rejse. Der var en tyrkisk kunstner, tror jeg, sidste år, jeg kan ikke huske, hvad han hed, som lavede en rigtig spændende udstilling, hvor han nemlig udforskede det der begreb. Han tog til Kairo, og så i stedet for at køre ned gennem bazaren, den store bazar, Grand Bazaar, eller hvad det nu hedder på egyptisk, så blev han på hotelværelset, og så læste han alle mulige beretninger om den store bazar fra historiske kilder, moderne kilder, skønlitterære, faglitterære, lyriske kilder. Og så bagefter, Så kørte han ned gennem bazaar. På den måde så havde han allerede foretaget rejsen i sit hotelværelse. Og det er rigtig spændende, fordi hvad er det egentlig at rejse? Man jo nogle gange ikke at tage afsted. Nej. Men hvad er det netop, du gør på Roskilde Festival, du skal møde nogen? Så skal du jo ikke fise rundt som en skold i skide en flaske. Nej. Du skal bare sætte dig ned og blive ved det samme bæk. Så kommer din ven jo. Ja. Hej Fanny, når sidder du der? Det er ligesom ude på Christiania, skal du bare sætte dig på Mundfiskeren foran, så kommer alle forbi på et eller andet. Det er fuldstændig det samme. Og det er jo det samme nede på Inger Plads. Nu er det ikke helt det samme i øjeblikket, men jo. Så den, det er altså både en historie om Inger Plads og Vesterbro, men også om livet i bredere forstand, kan man sige. Og den udfordrer også nogle stereotyper om, fordi fortælleren er også en digter, ikke? Om hvad det så er for nogle folk, og hvad det hele handler om, kan man sige. Ja, nu ser jeg, at du har taget nogle papirer med. Er det eventuelt noget, du kunne lokke dig til at læse lidt op? Det kunne man sagtens lokke mig til. Jeg har faktisk taget, jeg ved ikke, om man kan kalde det signaturdigtet, men det her, som jeg har tænkt at læse op, det er et digt, det er et hyldestdigt til Enghave Plads, som hedder Dine Gamle Røver, som faktisk lige er blevet trykt i en anden antologi, der hedder Ode til Kastanjen, der lige er kommet ud, og der må også handle om, hvor mange bidragyder. Og der er det her digt også med, og så tænker jeg, og det er prolog i min nye bog. Ja. Sådan en slags forår. Så ville det jo være meget passende. Så det kunne man måske godt lige læse om. Har du lyst til det? Ja, det kan jeg tro. Jamen, det vil jeg meget gerne. Og det er et hyldest digt til Enghave Plads, som hedder Din Gamle Røver. Og det lyder sådan her. Åh, Enghave Plads, med dit træ, din springvand og din lille gulddreng. Du, med dine mange pladser i en, og så mange verdener på hver plads. Enghave Plads, din gamle røver, med dine barnevogne, dit pizzatek og dine darlings. Dine homeboys, gadedrenge og gnistrende gamlinge. Du, med dine solnedgange, din fine mur og dine ni bænke. Du med din Christiania-ladcykel med indlagt boombox. Du med kolde øl fra Egypteren og små børn i springvandet. Du med dine hunde og små improviserede picnics. Du med dit enestående og forfærdeligt stinkende pissoir, hvor nogen af jer til skider i rænderne og sætter tags på væggene og underbærflasker under vandrørene. Åh, Enghave Plads. Du med alle dine fine stunder af naturlig flersomhed og forbrødrenes samvær. Du med din lille hemmelige osteklokke af Real Vester Bronx, hvor alle er lige, og den eneste attitude er, at alle skal kunne være her. Du med dine tidlige brænderter og sandwichskuffende avislæsere, de gamle og de nye, langstøvlede og barfodede i din paradishave midt i storbyjunglen og byfornyelsen og børnehusets stille død og ungdomshusets kamp for livet og Christianias dødskramper, hvor du er en af de sidste oaser og din stolte kastanje, vores smilende, ansigtsbårne 100-års træ. Åh, Enghave Plads, dine totems, som vi holder så meget af. Træet og springvandet med den lille dreng, som altid smiler til hinanden, ligesom vi gør her under din vinge. Åh, Enghave Plads, med din vidunderligt underspillede selvjustits og stille orden, så opfør dig da ordentligt og sæt dig ned. Her bærer vi ikke rugbrød på fortogene eller snærer af fremmede, med mindre det skal til. Og derfor nikker vi mest venligt her på Enghave Plads i funky sameksistens på den fede måde med kolde pils fra Egypteren på Flensborggade, termokande eller picnic på røvtur, flise eller en lille rundkreds. Jeg kan lide dig, Enghave Plads, når brænder der hammer slingerne om et af dine hjørner, når nomadestammer af storbyindianer og kamperer rundt om træet, når børnene samler kastanjer og skaterne i parken.
øver nye moves i den anden ende, og Bruno fortæller teenagepigerne eventyr fra gamle dage i varme lande lige her. Og jeg kan lide dig, Enghaveplads, også på de stille dage, på dagen efter den helt store bytur, hvor dine ører er røde og dit blik himlen, så bladene rasler om kap med fedtet shawarma-papir og små vrælende knaller der mens et par skolebørn måske triller forbi med et tønnebånd eller nogen, nej, en iPhone, og man møder altid nogen, man kender, når bladene rasler over pladsen, og alle pludselig har lagt dig øde, Enghaveplads. Holder jeg af dig, og jeg holder af dig, når du lader op til fest torsdag eftermiddag, eller på en ganske almindelig søndag, hvor du, ligesom jeg, holder hverdagen i strakt arm, langt væk fra livet under din vinge. Og jeg er altid glad for at se dig, Enghaveplads. Det er helt rart at gense dig efter en uge i spjældet, eller på chartertur til Langeland, eller hvor ved jeg, 4-7 mile skridt rundt om et hver hjørne, og der er du, og så er jeg næsten hjemme. Alle mine veje fører til Enghaveplads. Fuck Rom. Åh, EP, din herlige bums, din dovne dagdriver, din palmevinsdrikkende og hasrygende døgenægt med kontortid døgnet rundt på normalitetens gasbelyste vrang. Du sidder bare der og feder den på en af dine egne bænke med en høgerbajer, en smøg og en lille pind. I den anden hånd, der er altid plads til en til, så jeg sætter mig lige lidt. Hvad så, EP, din gamle røver? Godt at se dig. Skål, vi ses i morgen, også selvom vi ikke kan huske en skid. Den synes jeg virkelig, du lige fik ramt på kornet her. Det var det. Og det er jo helt nostalgisk at høre den, fordi nu er det jo bare graveri. Nu er det jo et byggerum. Ja. Og det fortsætter i mange år. Men altså, træet og springvandet, det er jo en rumtidsmaskine direkte tilbage til tiden med de ni bænke og træet og springvandet med den lille gulddreng og det læben, der nu var og forhåbentlig kommer der igen. De er jo lidt kloge, dem, der går, ned, der går og arbejder i øjeblik. De fældede alle træerne ud i siden, men ikke kastanjetræet, men det ryger. Ja, det gør det. Ja, det gør. De siger, det er sygt, har jeg hørt. Jamen, de er nødt til at fjerne det. Men det kunne være, man kunne plante et andet. Ja. Der findes jo flere. Ja, men kastanjetræer. Men jeg mener, jeg tror ikke, det bliver i vores tid, vi når at se det så stort. Nej, det er ikke sikkert. Claus, det var i hvert fald rigtig spændende at høre om det, og tillykke med din udgivelse på tirsdag forhåbentlig. Ja, tirsdag. Og god rejse til Indien, og så håber jeg, du vil komme og fortælle om det. Tak, Fanny. Det kan du tro. Jeg står altid. Det er altid rigtig spændende at høre. Hyggeligt. Og vælge dine aktiviteter. Selv tak. Okay. Den sad lige over. Den sad lige over. Skide godt.